kører der igen med bussen. Øj! Den skal vi ikke have, den her. Du går lige ud på, og imens du holdt den igen. Og så lige her. Hvad er der galt? Bussen kan ikke køre det. Nu hold da. Ej, der er der masser af diesel på. Prøv at se, om du ikke kan køre lidt videre. Prøv lige at trække den der koldstart ud igen. Hvor er toget? Hvor kommer det? Ja, det kommer ikke lige. Vi holder i hvert fald på den forkerte side. Så nu tror jeg, kan ikke? Kør for helvede. Kør den. Kan den godt køre den? Wow, Claus, jeg lægger det hen på Facebook, ikke? Er det for en dans? Kør. Og jeg skal lige sige, at vi holder på den forkerte side af bommene, og vi kører i en bus, der går i stykker. Ej, vi skal have alle de der biler væk, det kan jeg slet ikke tage sig. Nu stopper jeg den her bus. Jeg gider det.